Hej, jeg hedder Martin. Jeg er ambassadør for Røde Kors. I dag vil jeg tage med på lidt treasure hunting her i Røde Kors butikken på Vestergade i København. Kom med. Hej. Har man brug for et break for sin shopping? Kan man sætte sig her og slappe lidt af, tjekke sin telefon eller gøre hvad man har lyst til? Jeg er jo lidt af en treasure hunter, og jeg elsker at man kan finde mærkevarer til billige penge og gøre et godt køb. Det er ikke så kompliceret at handle her. Der er ikke så meget overveje, det er bare at slå til og gøre det gode køb. Mod er hvad man gør det til, og derfor ikke kun det man ser i butikkerne, sociale medier eller i magasiner. Det jeg elsker ved Kors-butikkerne er, at jeg kan finde noget nyt og skabe en helt egen personlig stil. Love the underdogs on top, and I'm gon' shine on me